Jeg håber ikke, det skal et mikrofon, den her, du. Så er der nemme, du. Din så er der nemme. Så er der nemme, så er der nemme, du. Godmorgen, godmorgen, mit navn. Wow, nu skal du ikke falde af også. Er du sindssyg, mand? Så vil du lige sindssyg gerne, så jeg fik et dag. Hvad sker der? What the fuck? Godmorgen, godmorgen, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til, yeah! Jeg er Dusty. Split og ravne Dusty. Gal. Jeg har taget lampen med i dag, fordi jeg tænkte, den kan jeg godt bruge. Og jeg skal se, om den kan nå derud, når jeg nu kører forbi. Det er kun det sidste, anden sidste dag i den her uge, at vi kommer forbi det område, hvor de bambier der, de går. Så jeg tænkte, jeg må hellere lige gøre det. Og så, så vågnede jeg op, og så kiggede jeg lige. Jeg åbner bare lige Facebook. Boop. Og den første video, der poppede frem, det var en mand, der står og fortæller et rigtig, rigtig godt argument for, hvorfor vi ikke skal være et pengeløst samfund. Det må jeg sgu alligevel give ham. Der ramte han rigtigt. Der ramte han sådan, så jeg forstod det. Fordi jeg havde sagt sådan indtil videre, at det gør jo ikke noget, så skal vi ikke rende rundt og slæve på alt det, og vi skal ikke have de bakteriefyldte penge i hænderne, og vi skal ikke gøre undskyldningerne nok af. Det kan godt være, at butikkerne, som han siger, det kan godt være, at butikkerne betaler for at flytte pengene, men hvem betaler i butikkerne? Det gør jeg som borger, ikke? Jeg går ind og betaler i butikkerne. Så de betaler for at flytte pengene. De gebyrer, som de betaler for at flytte pengene, er ikke særlig store lige i øjeblikket. Men lad os nu sige, at vi bliver et pengeløst samfund. Hvad så? Ja, så kan bankerne sådan set skrue på de gebyrer og de transaktionsomkostninger, der er, som de har lyst til. Som de ser berettiget eller tilpassende for deres vedkommende. Så bliver det lige pludselig måske, som han sagde, han gik all in og sagde 5 kroner, hvilket jeg synes er et voldsomt gebyr for at lave en hævning eller en. Men igen, hvis man nu stiller det op skarp mod skarp, så kan jeg sgu egentlig godt se, at det vil løbe den vej på et eller andet tidspunkt, fordi bankerne er jo lidt ligeglade. De er jo en virksomhed, som skal tjene på at flytte penge rundt og på at holde på vores penge og penge. De er jo ikke statsejede, de er jo ikke noget som helst, der er ikke noget, der gør, at vi kan. Så skal vi dalenemme til at gøre lidt ligesom vi gør med vores forsikringer. Så skal vi dalenemme til at grave og bore for at finde ud af, hvad for et sted er egentlig godt at have vores penge. Hvad for et sted giver færrest omkostninger, hvad for et sted giver flest plusgebyr på vores konti og sådan noget. Det kunne jeg sgu egentlig godt se, det han sagde der. Det var da egentlig ikke skidesmart at lade bankerne få al den magt. For det får de jo. De får sgu magten, de røvhuller. Og det er de slet ikke fortjent. Slet ikke Danske Bank. Der er det jo bare et latterligt lortenummer. Og det er du så blevet i min egen bank, fordi den er blevet større og større og store og store. Og det er pis træls. Jeg har godt nok en fast bankrådgiver, og det var grundlaget for, at jeg kom derned. Men bankrådgiveren kender mig ikke, og jeg har fået skiftet bankrådgiver 3 gange. Fra ham, jeg kom ind i banken hos, og det var derfor, jeg flyttede fra Danske Bank. Jeg har haft Danske Bank. Jeg startede faktisk med at have en bank, der hed Bikuben, men det er der ikke ret mange af jer, der kan huske. Og dem af jer, der kan huske det, I ved det jo. Ja. Og så vil jeg bare sige, at Bikuben over i Danske Bank, der har sådan set aldrig rigtig været andet end bare et nummer. Træk et nummer. Ja, du er nummer 5 i køen. Jeg skal lige have noget information om dig. Altså, de kender overhovedet ikke til en. Det troede jeg så, de gjorde ved, at man sagde, at jeg vil have en fast bankrådgiver. En bankrådgiver, der kender mig. Det var det, jeg søgte ved at være en lille lokal bank. Sådan gik det bare overhovedet ikke. Tværtimod. Det er sådan set med at være noget med, at jeg har haft en bankrådgiver. Mandlig startede jeg med, så fik jeg en kvindelig bankrådgiver. Og hun kendte mig så ikke ligesom ham, der hjalp mig med at få hus og hjalp mig med at få lån. Og dog ikke bil, fordi det ville han ikke, det kunne han ikke. Men jeg havde penge nok i mit budget, og det troede de fandme galt mig ikke på, til at få bil også. Og da jeg lavede en afdragsordning med en, ikke kviklån, men med sådan en bil. Hvad fanden hedder sådan en egentlig? En virksomhed, der låner penge til bil for det er jo ikke en leasing. Så hvad fanden er det så? Og det er jo heller ikke et kviklån. Eller det er det måske. Et kviklån på en bil med afbetaling af 2.000 om måneden. Og det fungerer skide godt, fordi jeg havde 2.000 om måneden. Så det var ikke et problem for mig. Og det forstod jeg ikke, hvorfor bankmanden ikke kunne se det. Hvorfor han ikke kunne hjælpe mig med det. Så da jeg havde 30.000 tilbage, så fik jeg en kassekredit, dengang da renten var lav. Så det gjorde ikke så helvedes ondt. Og så gjorde jeg, hvad jeg kunne for at få den afdraget hurtigst muligt. Ja, det synes jeg bare, det vil sige. Jeg kan godt se, at vi jo ikke. Så er man jo bare et nummer, ikke? Og så nu i dag, der har jeg en ny mand,
mandlig udgiver, en ny mandlig bankrådgiver, som jeg overhovedet ikke kender. Jeg aner ikke, hvad han hedder. Jeg kender ham overhovedet ikke. Jeg har ingen idé om, hvem han er. Jeg nåede at snakke lidt med damen, og det var det. Men hun sagde jo så, jamen, jeg skal lige se din årsopgørelse. Jeg skal lige se din dippe-dippe-dab og dubbe-dubbe-dip. Og så skal vi lige have alle din kontoudtog og oversigter og pis mig. Det var lige de ord, jeg kunne. Og jeg ved slet ikke, om det er noget af det, hun har brug for. Men jeg er pis ligeglad. Pointen er bare, at det skulle lyde som om, at jeg skulle udlevere en helvedes masse. Sådan virkede det op mit ADHD i hovedet. En masse ting, som jeg ikke kunne overskue hver gang, at jeg skulle låne penge, eller jeg skulle snakke om penge med hende, eller et eller andet stil. Og det magter jeg bare ikke. Overhovedet ikke. Så jeg kan sgu egentlig godt se, hvad ham manden han siger. Pengeløs samfund, jeg mener også lille far, hvis du sidder derude. Han har også en hel angst for det der pengeløse samfund. Så jeg ved, vi har haft nogle snak på en stream og sådan noget der, og nu var der en, der sagde det på den rigtige måde, så jeg også forstod det. For ellers har jeg sådan siddet og sagt, ah, ro på, lille far, det går sgu nok pengeløs, hvad så? Så kan vi ikke snyde skat længere, vi kan ikke tjene jyske dollars. Det var det, jeg havde fokus på dengang. Og det er sgu noget lort. Ikke det, at vi ikke kan tjene jyske dollars, men det, at bankerne, hver gang vi tager vores plastikkort frem, hver gang vi tager vores mobiltelefon frem og swiper et beløb til en eller anden, så kan de sige, at det koster 5 kroner, det koster 7 kroner, det koster 10 kroner, det koster 6 kroner, det koster 1 krone, koster 2 kroner, koster 4 kroner, det koster lige, hvad de har lyst til at sætte prisen til, for der er ikke nogen andre måder, vi kan overføre penge på. Vi kan ikke gå hen og hæve i automaten, og så aflevere de her penge til en kammerat og sige, værsgo. Det er jo faktisk lidt vildt et eller andet sted at tænke på. Nå, som lille mor vi har sagt. Brian? Yes. Jeg siger ikke, hvad klokken er. Bare rolig, lille mor. Men det er ved at være tid. Vi ses senere. Jeg vil til at stay. Hej på jer. Tossi må ligge ud på. Jeg ved det godt, men det var lige sidste nye. Det er fandme også siger for en. Det er fandme uhyggeligt for en. Nu skal I se. Ej, det kan I selvfølgelig ikke se, fordi I sidder der, hvor I sidder. Yeah. Men nu undrer folk så, hvad der sker. Det kan jeg sige, det er bare så sket. Så folk tænker, hvorfor kan du ikke belømme mig? Hvorfor kan du ikke belømme mig? Ja, lige præcis. Og det er så sjovt, at folk har det på den måde. Så bliver de satanem nysgerrige nu. Men jeg tror bare lige, vi holder os bag den der cyklist, og hun var rigtig god til at række armen ud og fortælle, at hun gerne, og hun vil meget gerne ses. Hun har reflekser både på dækkene og på egerne. Så hun vil meget gerne ses og fortælle, at her kører jeg! Jo, for lige at komme tilbage til det her gearskift, ikke også, den her underlige, så meget forbruger jeg lige i øjeblikket, ikke? På Mercedesen her. Så når den skifter gear ned, og jeg bare lader den rulle, ikke? Så bruger den sjovt nok ikke brændstof. Men den gør så snart, jeg begynder at gear ned. Og så sidder jeg og undrer mig over, hvorfor fanden gør den det? Hvad er det, der gør, at den kan tillade sig at sige, jeg bruger brændstof, du gør, ikke? Eller du bruger brændstof, jeg gør ikke. Og så laver den sådan, eller sådan et eller andet. Det føler jeg i hvert fald. Jeg føler i hvert fald, den provokerer mig lige op i mit fede face. Det her fede face, ikke? Det føler jeg. Meget provokerende. Jeg bruger mig ikke om det. Jeg bruger mig ikke om det. Nej, hvor er de dygtige. Jo, godt. I er dygtige, I to. Jeg har trykket 2 gange ny tur, og der er ikke kommet ski ud, mand. Altså for helvede. Jeg magter ikke opgaven. Den der, den kører med AGF-task. Det er en AGF'er, den der. Det er en AGF'er, du. En GF'er. Kom så, Divi! Som min far vi har sagt. Vi skal ud i ski! Det vil han så ikke have sagt. Men det vil jeg have sagt, bare for at irritere ham lidt. Just for the case of drilling. Jeg havde min lommelygte med i dag. Den er overhovedet ikke så kraftig, som jeg regnede med. Jeg troede jo, den kan lyse helt derovre. Jeg var sådan mega. Den her lommelygte her, den er bare for sej, mand. Den kan det tis der, mand. Nej, det kan den så ikke. Wee! Ja, nej, det kan den ikke. Wee! Nej. Så det er jo faktisk lidt øvbøv. Det er sådan endnu et slag i ansigtet, fordi... Men der var heller ikke nogen Bambier, så det var egentlig et eller andet sted lige meget med. Men nu fik jeg så testet, hvor langt den egentlig kunne lyse. Og jeg kunne se, at den lyste derovre, men sådan decideret at fortælle, hvad det var, jeg kiggede på, så skarpt var lyset heller ikke. Da, sagde jeg så bare til mig selv. Da! Ja, det vil jeg ikke gøre det noget. Ja, det giver det lidt. Det giver det lidt. Jeg vil bare sige, at jeg har samlet skolebørnene op og sat skolebørnene af, og nu er jeg på vej over for at tanke. Jeg har trykket 2 gange ny tur, der ikke kommet ski. Det har jeg også sagt. Og den der, den provokerer mig helt vildt, vil jeg så sige. Det kan godt være, når du skifter gear. Og bruger der noget meget brændstof, det gør jeg ikke, fordi jeg sejrer dig. Jeg tror, det er Mercedes, der har indgået en aftale med motoren. Om at vi slader ikke, hvor meget brændstof vi bruger på at skifte gear. Fuck jer, Mercedes. Fuck jer. Apropos lys, der må jeg eddermame sige, at lillefar han har gjort en stor, stor tjeneste og en stor, stor hjælpende hånd for at se, om han kunne finde frem til nogle lygter eller noget lys eller noget.
efter jeg snakkede om det, efter jeg kom ud af kursus, at der var de her lygter her, der var mega gode og mega spændende og interessante for mit vedkommende, fordi at 1. de giver hvidt lys. 2. de kunne lyse bedre, længere og kraftigere end nogle af de lys, vi havde i forvejen. Så det var sådan lidt... Nå, ja, det vil jeg da være lidt irriteret over, at jeg ikke lige kender til de lys der. Men lillefar, gul bil, lillefar har forsøgt at hjælpe mig med at finde nogen, og han har både fundet halogen, og han har fundet LED. Men jeg tror, at de der LED, han har fundet, er ikke helt lovlige i forhold til mit køretøj. Fordi lygtehuset ikke er designet til, at kan bruge det. Og jeg tror, at det er lidt det, der den ligger, fordi der står Clio generation 4 facelift. Og så tænker jeg, facelift generation 4, hvordan fanden finder jeg ud af, hvad generation mit køretøj er? Men det er der ikke nogen, der fortæller mig noget om. Så jeg må bare gisne, ikke? Men jeg vil bare sige, at jeg er på vej over for at tanke, og så tror jeg faktisk bare, det er det, jeg vil gøre. Og så vil jeg lige gruble lidt mere i det der lys, da jeg overvejer at købe begge dele. Fordi jeg ved, at sprinteren her, den bruger 2 H7-pærer. En i hver lygtehus, alt efter hvad lys du skal have. Om du skal have lang lys eller kort lys. Og jeg tænkte, det kunne da være fedt at putte lang lys, eller putte den der... crazy lygt lys pære ting i den der ikke er lang lys. Nej, omvendt. I den der er lang lys. Og så den anden kunne jeg prøve af mit eget lygtehus, min egen bil, privatvognen der. Og så se hvordan det sådan så ud. Man kunne også købe de der LED nogen til lang lys. Og så købe de der, det er bare fordi godt lys på et køretøj, det er altså rart. Det er fandme game rart. Så kan man se længere, man kan se bedre og sådan noget. Og skilte, de popper bare bedre. Det ved jeg fra det der... Jeg har sådan en lille stribe med 4 LED-pærer eller lamper eller lys ude foran. Alt hvad der hedder reflekser, de popper bare woof, langt ud i fremtiden. Putter over på almindelig lys, så ligesom om... Og selvom de lygter ikke er særlig store, så får de stadigvæk reflekserne langt ud til at poppe op. Så det er jo bevist, at det er skide godt. Det er skide godt, dog. Vi ses senere. Jeg kører over tanker. I dag der ramte vi et tal, der hed 16.04. Er det godt? Ja, det er vel et eller andet sted okay. Jeg er så spændt på at se, hvad den rammer på mandag. Det er faktisk det, jeg er allermest spændt på. Op i røven med de her mellemliters regninger, mellemstykkers regninger, fordi det er jo et spørgsmål om, hvor meget jeg kører. Og det kan jeg jo ikke se ud fra det. Men altså... 16 liter. Jeg synes, det var 20 liter i går. 20.45, ikke? Var det 12.45? Jeg kan fandme galt ikke huske det. Nej. Bør jeg gøre det, jeg går og tænker i forhold til det med det lys der? Fordi at, nu har lillefar været så god til at bruge energi på det, så jeg synes et eller andet sted, at det skal alligevel honoreres på en eller anden måde, ikke? Ved at sige tak for hjælpen, og så kunne der sætte begge lys på sprinten, og så må jeg sige, nej. Jeg skal lige have fundet ud af, hvad fanden det er for noget, jeg skal have til sprinteren. Så, fordi for at den kan sidde ude i lygtehuset, så skal jeg have et eller andet. Fordi jeg ved, at Mercedes er sådan en, du trykker ind, og så drejer du rundt. Det tror jeg da nok. Eller har de lavet dem om? Det var i hvert fald de gamle lygtehus. Det var dem, jeg kørte med dengang, der havde gearet sprinter. Jeg skulle lige til at kalde en spand. Men det kan egentlig godt være, at de har lavet dem om, synes at du i dag... Er de gået tilbage til det der, du har sådan en fjeder, der ligger henover, og den skal du holde nede, og så skal den trykkes ind i et eller andet, som ligesom griber den. Jeg ved ikke, om I forstår det, men hvis du har pillet i et lygtehus, så tænker jeg sgu nok, du gør. Og hvis du ikke har, så ud og pille i din fars åben. Køl og hjælp, det begynder at pille. Nej, lad være med det, det vil nok ikke uden din fars opsyn, i hvert fald, sådan så far ligesom. Men du har højst sandsynligt, hvis du er meget, meget ung, meget, meget lille, så har du højst sandsynligt nogle hænder, din far han rigtig godt kunne bruge, især til lygtehus. Det koster alligevel 100 kroner per pære, du tager over og skifter ud over hos en mekaniker, sådan cirka. Jeg tror, jeg gav 75 kroner for en baglygtspære, eller var det mindre? Var det en triller? Var det en triller? Plus pære, plus hans tid. Men okay, da jeg ligesom bare begyndte at pille i baglygten og noget, så tænkte jeg, det her, det magter jeg ikke. Det er ikke en opgave for mig. Der skal vist noget mere kendskab og noget kunde og noget erfaring og erhvervserfaring og bla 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 til, for at det bliver sjovt, det her. Så jeg kørte bare over på værkstedet og smed den. Og så sagde jeg, hjælp, pæreskift, den der ud. Okay, det klarer vi. 5 minutter senere, så nå, okay, cool. Men det er fordi, du skal have på det andet lygtehus, der skal du have den der, som jeg snakker om, hvor du
sætter... Du har sådan en plastikdims, du står med i hånden, som du sætter pæren ned i. Så stikker du den ind i lygtehuset, som sidder nede i køleren, ikke? Så stikker du den ind og drejer rundt, og så aktiverer du lyset. Fordi alt det her, det er samlet i en lille klods, og så er der sådan to elektroder, som i det, du klikker den over, så drejer den ind på de to elektroder, og så sidder den bare fast. Og så sidder den, som den skal, ind i lygtehuset samtidig. Hvorimod det gamle system, det er sådan noget med, at du skal have den ud, og så skal du have den skiftet over i et andet. Altså en pære, det er stadigvæk noget, du tager ud af lygtehuset, men du kan sætte den ind, og så kan du dreje den rundt, og så kan du tage en fjeder og spænde hen over, så den er sat fast ind i lygtehuset, hvor den skal være. Der er også en anden en, hvor du sætter selve pæren ind i lygtehuset, og så tager du en plastikfætter og presser ind på. Men igen, det er også med fjeder, så hudt jeg visker. Der er nogle forskellige måder, man kan sætte de der pærer fast med. Jeg skal bare være sikker på, hvordan lygtehuset det ser ud, før jeg bestiller de der pærer der. Fordi der var en eller anden dims, den kostede 229 kroner ekstra, ud over pæren, som koster, var det 300-400 kroner for en pære eller sådan noget andet, af den der LED-type. Det kunne være fedt nok at have den, altså, den kunne være aktiv, når du skulle have langt lys på. Så var det jo nemt nok. Og så er det jo lidt lige meget om, fordi du har aldrig langt lys på, når du kører mod andre mennesker alligevel, så hvorfor ikke se, om det kan noget? Men mindre selvfølgelig er mega træls og provokerende og irriterende og alt muligt tidskone på en gang. Nå, jeg vil køre hjem. Vi skal ud og køre den lange tur i dag. Så jeg vil køre hjem og få redigeret det, jeg har, og så ses vi senere. Højst sandsynligt til kl. 12, turen. Og derefter, så er det så Daniel synes jeg går i gang. Vi snakkes. Så bliver klokken afhentningstid af den mega ultra lange tur, jeg har her om torsdagen. Så den kører jeg ud og henter nu. Og så tænker jeg, så vil det være passende lige at lave en lille video. Jeg ved godt, det er lidt underligt, det jeg har gang i lige i øjeblikket, men jeg er nødt til at prøve lidt forskelligt af. Fordi jeg synes, at jeg kunne godt tænke mig... Altså, jeg synes faktisk, det med billederne, det fungerede rimelig godt. De skulle måske bare have lagt anderledes. Det ved jeg sgu ikke. Det kan også være, når man sidder og ser det på mobiltelefonen, så det er bare alt for lille til at kan fungere. Men alligevel, så synes jeg jo godt, det kan et eller andet. Og så er spørgsmålet, om vi skal lave en timelap af det her, vi er på vej ud til, eller om vi skal lave en video, hvor det ikke går så helvede stærkt. Og det er sgu... Det er lidt tvivl om det, altså. Men vi kan lige prøve at starte den op. Jeg får sagt noget med et lygtehus, eller en pære i hver lygtehus, det passer ikke. Et lygtehus på Mercedesen her har to H7-pærer, en til langt lys, en til kort lys. To pærer i hver lygtehus, det vil sige så fire H7-pærer ude foran faktisk. Hvilket eller andet sted er alligevel en smule, ikke? Det er det sgu da. Hvis vi nu siger en timelap, ikke? Og så siger vi, hver halve sekund, så tager den billede. Skal vi ændre det til hver 2. sekund? 0,2 sekund, ikke? Den anden, der stod på 0,5 sekund. Så hvis vi gør det, så bliver det også en god timelap, ikke? Så skal vi bare have den trykket, optag også. Sådan der. Ja, det går sgu nok. Og så slukker vi skidtet. Jeg vil bare sige, at jeg kører over for at hente den nu, og så ses vi simpelthen senere. Når det er, at jeg har sat dem af, der kommer nok højst sandsynligt en lille tur imellem, det plejer der at gøre. Hvis det ikke gør, så skulle det fandme være mærkeligt, hvis det ikke gjorde. Jeg kører. Jeg har været ude i Skibsted. Jeg kørte fra Stenhild til Skibsted, og der var sket ikke en ski, men der kom ingen tur, men det var fordi jeg var 6 minutter forsinket derude. Det ringede jeg ind på NT og sagde, at jeg er 6 minutter forsinket, så det er bare lige så det ikke påvirker andre ture på dagen. Og så sagde hun, nej, det påvirker ikke, så jeg fik ikke nogen. Jeg tror, at det var årsagen til, at jeg ikke fik en tur ekstra derude. Så lige nu der er jeg på vej over efter mine skørpingbørn og holdt ude i Skibsted i Gotten Team og bare kugelure. Der var så nogle kollegaer, der kom over og brølte helt vildt, og så kørte de igen. Men så gik der team med det i hvert fald, så det var godt nok. I stedet for bare at sidde og kugelure. Men jeg overvejede lidt at flyve med dronen, for dronen, altså det var egentlig ikke et dårligt dronevejr. Der blæste ikke. Og når der ikke blæser, så er det faktisk et okay dronevejr. Og der regnede heller ikke, så det er også et godt dronevejr. Solen er måske ikke lige pop op og sindssygt skinnende. Men det er okay. Det er okay. Jeg vil køre til Skørping, hente mine skolebørn og få dem hjem, og så ses vi senere. Jeg vil bare lige sige til dig, at det er nu, at jeg vil ønske dig en god weekend, for det har jeg ikke fået gjort hele dagen i dag. Og det beklager jeg selvfølgelig mange gange, men... Hellere sent end aldrig. Ja,
Fandme nemme. Gider ikke alt det der surmul noget, der du har gang i der. Du lige så godt glemme. Det hjælper ikke noget. Du får ikke mere ud af det. Gør du ikke. Men jeg vil bare sige, at du skal have en god weekend, og jeg ønsker dig en rigtig held og lykke med det, og jeg håber, du får brugt din weekend på noget, som du gerne vil, og noget af det, som du har gået drømt om og tænkt på. Og måske så får du skiftet nye pærer, og det bliver så fedt. Husk, at du kan købe til Hansen. Jeg ved ikke, hvor fanden man ellers skulle købe det hen. Jo, Biltema kunne måske også godt. Det ved jeg sgu egentlig, ikke? Biltema, det burde de have. Nå. Men lad nu være med at købe noget, der ikke er lovligt, eller ikke er til dit køretøj. Jeg opfordrer ikke til, at folk bare skal gå ud blindt og investere i noget, som der er pisse ulovligt. Jamen, det sagde Brian, det var mega godt at have på bilen. Det kan godt være, hvis din bil er lovlig registreret til eller med det, eller du får den omregistreret, eller du får den omsynet med det, eller omskolet til det, eller hvad det nu hedder. Ikke også? Der er ingen grund til bare at sige, Brian skyld. Det er politiet, der er fuldstændig ligeglad med. Yes. Og så kommer der en og hater på mig, du kan da glemme det. Det er jo lovligt at tænke selv, skal vi også lige huske, ikke også? Du kan ikke bare, der skal fandme ikke gå Amerika i Danmark, det kan jeg godt sige der. Kraftedeme dumme nok derovre i forvejen. Jeg snakkede med en af dem, som jeg kørte ud til Skibsted. Vi snakkede om alt muligt inden for Amerika, og vi var faktisk meget enige om, at USA egentlig ikke var super intelligent. Vi var meget enige om, at Valentinsdag var noget afføring. Vi var meget enige om, at Halloween var noget afføring. Den opreklamerede pengemaskineri, som vi overhovedet ikke brød os om, nogen af os. Så det var faktisk mega fedt et eller andet sted at have sådan en god samtale med en person, der havde det akkurat lige sådan som mig. Og vi er faktisk næsten jævnaldrende. To vidt forskellige køn, så derimod, ikke? Og det synes jeg sgu bare fedt et eller andet sted, at jeg ikke er alene om at være tovlig i hovedet og synes, at det her, de forsøger at indføre i Danmark, fordi det er en pengemaskine. At jeg ikke den eneste, der synes, det er derfor, og jeg er idiot og underlig og dum og dusk, og jeg ikke gider at gå med på andre folks leg. Halloween bliver aldrig en ting hjemme hos mig. Det gør det bare ikke. Og det gør Valentinsdag heller ikke. Og det gør det slet ikke, fordi jeg har den observation. Nej, det hedder nok ikke. Det hedder nok ikke en observation. Det hedder nok bare... Hvis du kigger på, hvordan og hvorledes folk har tolket Valentinsdag, så er det mandens opgave at bestille bord, give blomster, finde gaver, chokolade. Alt det her er mandens opgave, og mandens ditten og mandens datten. Og det er jo slet ikke det, der var pointen med Valentinsdag. Den helt oprindelige historie omkring Valentinsdag er jo, at det var den eneste dag om året, hvor kvinden havde en mulighed for at byde op til dans eller invitere manden ud, uden at gå hen direkte og sige til ham, jeg vil gerne på date med dig. Hvad siger du til det? Det var mere sådan en sløret udgave af det. Halsterklæde, lommetørklæde, handske, vanter, som kvinden kunne tage på jorden foran den mand, som hun gerne vil have til at samle op for sig, og dermed kunne hun så komme i kontakt med ham. Det er sådan set det, Valentinsdag går ud på. Og så har man jo så gjort det til en pengemaskine. Nu skal der satanæme tjenes penge på det lort der. Fordi at folks kærlighed, det kan man jo tjene på. Fedt nok, så det gør man. Så i dag er det blevet mandens opgave for Valentin. Det er jo slet ikke det, der er meningen. Valentin er, at kvinden kunne få lov til at invitere manden ud. Sådan helt firkantet, ikke? Men bag sløret, så er det jo noget med, at hun skulle gøre det på en feministisk kvindelig måde, hvor hun kunne tabe et eller andet, og han kunne gå hen, samle det op og sige, hov, du tabte vist den her. Og dermed, bang, så har de kontakt, og hun har skabt kontakten ved at tabe den foran den rigtige. Hvis der så var en anden en, byens tosset, for eksempel, der var mega hurtig, det var træls. Så siger han bare, ja tak, det var sødt af dig, okay, så kommer han hen, så, okay, han har ikke nu tab igen. Ja, en dag om året. Halloween, jeg har ikke fundet ud af, hvad pointen er ved det. Der går nok heller ikke længe, før vi skal sidde her og spise kalkun og alt muligt andet, og Thanksgiving, og pilgrim, og pil mig i øret, mand. Ja, den er bøllemist, du. Den er bøllemist. Jeg vil sige tusind tak for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn, det var Brian, og det her, det var den danske brumbasse. Min kanal, hvor vi to... Nej, ikke vi to. Faktisk mest mig. Der var jeg. Meget, meget mere mig. Kan ytre min mening og mine tanker og lade min hjerne tømmes for skærmen og kameraet. Yeah. Tak fordi du kiggede ind, og god weekend. Vi ses lige pludselig. Hold da munden og hold den flyvende. Bluh.